Hej sammen, nu skal vi teste noget, for det ved jeg, at mine venner har efterspurgt. Vi tester sådan noget svensk slik, jeg har fået meget. Men nu tester vi bare den her, jeg skal nok prøve at teste lidt mere. Så vi tester den her først. Jeg tænker bare, at jeg åbner den. Nå, det er virkelig dårligt til det, men det tager vi ikke lige af. En, to, tre. Det smager meget mærkeligt. Sådan, jeg siger 1 til 10. Jeg tror, jeg vil sige 5 ud af 10. Fordi den er ikke så, den er god. Den har sådan, men den smager ret mærkeligt. Jeg ved virkelig ikke, om en menneske kan lide det her. I don't know. Det her bare lige svensk, fik jeg ved af min far. Vi har lige lidt mere. Vi har sådan nogle her bolcher. Jeg tror egentlig bare, det er helt meget bolcher. Jeg ved det virkelig ikke. Så lad os se, hvad det er. Det ser sådan her ud. Okay. 3, 2, 1. De smager bare af jordbær. Det smager faktisk ret godt. Som I kan høre, kan man tykke i dem. Jeg tror 8 ud af 10. Jeg kan ret godt lide dem.